Godmorgen folkens, og velkommen til Mr. Forskings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forskning. Og ved du hvad, jeg håber virkelig, du har sovet rigtig, rigtig, rigtig godt. Klokken den er 6:30, og jeg vil simpelthen starte din morgen med at spille The Mortal Kombat. Så vi skal simpelthen dele nogle øretæver ud. Og det her, det er noget nyt, jeg er i gang med, så det er utrolig vigtigt for mig, at du tilkendegiver, hvorvidt du synes det, eller hvorvidt du ikke synes det. Fordi det her, det er sådan set en måde, som jeg kan gøre sådan, at der i hvert fald kommer en daglig upload. Og hvis der sådan, du ikke kan nå at se den fra morgenen af, jamen ved du hvad, så ligger den der også i eftermiddag. Den ligger der i morgen, den ligger der i næste uge, den ligger der i næste måned, den ligger der i næste år, hvis det skulle være. Men vi starter simpelthen ud med noget Mortal Kombat, og ja, skal vi ikke bare tage i gang. Vi skal til at spille med Johnny Cage her i noget tag noget, og jeg tror, vi tager den på. Vi tager den sgu lige på beginner her til at starte med, så kan vi sgu altid avancere lidt højere. Fordi jeg er ikke så god til det her spil her, så det bliver meget spændende. I hvert fald, vi møder Kenshi. Wow. Og lad os se, hvordan det gør. Og når jeg ikke har banket dem i det her afsnit, så må jeg bare prøve igen næste gang. Okay, så kører vi. Fight. Og ja. Okay, det er lidt nemt det her. Og den der, ja! Oh yeah, sådan der. Måske var det lidt for nemt. Men lad os nu se, hvordan det går her. Sådan der. Ja. Oh yeah. Og så gør vi sådan der. Oh, sådan der. Johnny Cage wins. Sådan der, super duper. Jeg tror vist godt, vi kan nå en kamp mere. Det skal ikke være det. Og det bliver simpelthen mod Cyber Sub-Zero. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Johnny Cage. Fight! Ah, dammit. Okay, måske easy, det er lidt for nemt. Sådan der. Men altså, det er også det, altså alt begyndelsen bliver svært. Au, det er træls det der. Oh, damn. Damn, I'm good. Round two, fight. Finish here. Okay, du ved at være med latterlig finish move, det der. Men fair nok. Oh yeah. Oh yeah. Og ved du hvad, vi kan godt nå ind til så nemt som de er. Men jeg er sikker på, at når vi kommer længere og længere op, så går det af lort. Så går det virkelig af lort. Hvad er det her, det her? Round one. Fight. Kano. Dammit. Johnny Cage. Come on. Så gør vi. Two, fight. Sådan der, smukt. Yeah.
Og der. Johnny Cage wins. Det er lidt for nemt det her, men det er jo det, så kan vi jo bare prøve på at få gennemført de her 10 kampe. Og så simpelthen sætte sværhedsgraden op, sådan stille efter en, fordi jeg virkelig, altså når vi begynder at sætte sværhedsgraden op, så er jeg virkelig ring, altså virkelig. Round one. Nå, så kører vi mod Kung Lao her. Faktisk ved nok Chamber spil. Wow. Og nu begynder han der at få første blot op. Sådan der. Oh yeah. Ej, lad være. Oh yeah, okay, godt nok. Nu begynder de der at ramme mig, kan man sige. Det kører eller noget. Au! Okay, der fik han sådan en ind. Okay, fair nok. Satan! Dammit. Vi brugte det her special her. Sådan der. Super duper. Johnny Cage wins. Og vi kan vist godt nå en lille en mere, hva? Kan vi ikke? Jo, det kan vi. Så er vi også nået halvvejs, skal man ligesom sige. Vi har brugt 4 minutter på den. Wow. Det er rigtig dårligt. Round 1. Fight! Hun har ikke hende der. Au, au, det gør så ondt, det der. Au, au, au. Au, au, au. Ah, dammit. Sådan der, super duper. Round 2. Fight. Ah, dammit. Jeg fik brugt et eller andet der, men jeg ved ikke, hvad fanden det var. Finish. Gør lige sådan der. Dang, dang, dang. Bum. Med lum. Og med det, der vil jeg sige tusind tak, fordi du så med. Og så vil jeg håbe på, at du får en fantastisk dag, om det så er skole eller arbejde eller andet. Men i hvert fald i næste episode, når det er sådan, jeg spiller det her fra morgenen af, så skal vi møde ham her, Nightwolf her. Det bliver skihamrende spændende. Gør lige sådan der. Så som jeg var ved at sige før, skal lige få min control til at holde kæft. Så jeg var ved at sige før, jeg håber på, at du vil se med næste gang. Jeg ved ikke, om det bliver i morgen, eller hvad det gør, fordi det bliver sådan nogle forskellige spil, jeg lige bruger sådan 10 minutter på, så du kan få en god start på dagen, eller som jeg sagde før, så kan du se det, når du kommer hjem. Men i hvert fald, husk lige at give din mening til kende ned i, ved like og unlike, og ja, så ellers skriv, hvad du synes om det, ned i beskrivelsen, eller ned i kommentarerne. Og så ses vi. Indtil næste gang, folkens. Hej hej.